Hej, jeg hedder Stephanie, og det her det er min mand. Kasper, du skal lige komme ind i billedet. Ja, kom nu. Hej, skat. Det er min mand Kasper. I dag der skal vi lave vegetariske grillostetacos. Daten kommer til os, i stedet for, at vi skal finde børnepasning og alt muligt for at få det til at gå op. Det er jo noget, vi faktisk gør ret tit med HelloFresh. Bare ned i supermarkedet. Jeg ringer måske til dig og siger, hey, hvad skal vi have at spise? Og du siger, det ved jeg ikke. Frem for at man tager hjem nu stille og roligt, og så kan man lave mad sammen med sine børn eller alene. Det er jo hyggeligt. Ja. Altså, der er ikke noget stress, du hygger dig bare. Jeg synes også dermed, at vores børn vokser op i et hjem, hvor det dufter af mad, af hjemmelavet mad, og de har fingrene i det. Ja. Men det gør jo også, at de bliver meget mere madnysgerrige. Det smager så godt til HelloFresh for at stå for den del, så vi kan hygge os, og så der er ro omkring middagsbordet, når vi sidder der og samler som familie. Ja, og få hjemmelavet mad. Eller har date night.